Velkommen til Second Channel. Ja, det er lang tid siden, jeg har lavet en video på Second Channel. Fordi, ja, Second Channel er ikke den mest aktiv, men det vil jeg prøve at få den til at være. Der kommer mest fodboldting med, jeg er både Liverpool og Arsenal-fan, så ja, der kommer alt muligt. Tirelist, holdet.dk, og så kommer der også måske FIFA-videoer og reaktionsvideoer på fodbold compilations. Men lad os starte. Jeg har ikke fået sat mit Premier League sådan hold inde på holdet, men det tænker jeg lige, vi skal få gjort. Jeg skal både Arsenal og Liverpool spille om, og den dyreste, det er Erling Haaland. Haaland, som man jo siger. Hvem skal vi... Er det målmanden? Okay. Skal jeg være biased? Nej, jeg tager Emiliano Martinez. Og det er mit lys, der er lidt dumt. Så jeg skal have William Saliba. Han er for os. Vi skal jo ikke kun tage sådan nogle sindssyge nogen. Er der nogle måske lidt bedre? Lidt længere nede her. Lidt billigere, fordi ja, vi skal ikke bruge alt. Og det skal jo også være nogen, der starter inden. Nogen, der får noget spilletid. Kurtzuma. Ej, på den anden side, så er det kun 1000. For jeg havde Virgil. Louis Cowell. Starter han inden? Ja, så tager vi Cowell. Midtbanen. Står der Bukayo Saka af midtbanen? Undskyld, der grinte jeg lidt. Declan Rice, jeg har lige bestilt en Declan Rice trøje, så tager vi Jeremy Doku, han kunne jeg også godt finde på. Joelinton. Og så tager vi Douglas Luiz, kun fordi han er rygtet til Arsenal. Chicken Murphy. Paquetá. Højlund. I wish. But Edin Ketchia sygt. Jeg tror det er okay. Kan jeg få Saka? Nej, fordi der åbenbart står han under midtbanen, ikke? Det er dog lidt smadret. Fuck. Lige nu er det angriber. Jeg skal også tage nogle Liverpool. Men... Nej, forkert. Han skal være der. Hvad? Så tager vi ham til sidst. Jeg skal også lige kigge på min... på min bank. Og jeg vil helst ikke springe banken. Så tager jeg... Ej, der er no way. The game is the game. 7. Og jeg vil helst også gerne have en god. Så bytter vi faktisk
Ja. I tænker det. Ja, jeg tager sgu Tim Krul. Jeg er ligeglad. Det er jeg ikke, men... Josko Guardiola 100. Han spiller faktisk godt. Så har vi lidt mere til rådighed. Så har vi 10,5 i stedet for 7. I'll take it. Bruger 7, så har vi 3. Skal jeg springe banken? Let me take you to a better place. Yeah. Fuck. Nej. Hvad kan man få for 3? Det er ikke det værd. Nej, hvor er det her svært. Jeg kan godt lige finde på faktisk at tage Darwin. Skal vi tage Højl? Nej, vi tager Eddie. Ja. Og så tager vi for 5. Kun spillere jeg har råd til. Okay, jeg tager det. Det er godt. Solanke. Skal vi, og så tager vi Arsenal. Reece Nelson. Der er no change. Der er no way. Nej, det er svært. Men det skal jo også helst være nogen, der er gode. Så skifter vi Paquetá og... Ja. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Paquetá og Luis. Ja. Så tager Havertz. Oh my god, hvad kan tage? Ej. Det er lidt for wild. Det er lidt for wild take. Undskyld. Diallo. Jeez. Onyenka. Bajcetic. Ham kan jeg også tage. Brownhill. Onana. Han får varet spilletid, gør han ikke? Romeo Lavia. Sofian Amrabat. A.k.a. cykeltyven. Ej, det gas. Mohamed El Neni. Random. Madueke, han er jo højre ving. Han er jo ikke midtbane. Så tager jeg Gravenberg. Ja, det kan jeg sige, fordi jeg holder der. Undskyld. Så gør vi faktisk noget ret wild her. Hvad? Ej, der er lidt. Der er meget lidt way lige nu. Der er så lidt way, faktisk. Skal vi tage Højland? Eller Ivan Toney, han er jo rygtet til os. Jeg har jo faktisk frit valg for alle hylder lige her. Dominic Calvert-Lewin kunne jeg også godt. Lad være med at overveje Ralle. Skal jeg tage Ralle Daddy? Ja. Tusind tak. Det her det er mit hold. Jeg får lige logget ind, eller hvad man nu skal til. Nå, jeg valgte en kaptajn. Det skal vi lige. Vanvittige ballondyr. Ja, det tager vi. Rice. Skal vi det op? Hvad er det her? Nemme Bulldogs. Så tager vi det. Skip. Dab. Dobby-di-dub. Ja. Adios. Amigos. Vi får lige kigget på... det kan være, der kommer nogle opdatering videoer på
holdet, hvor ja, ikke at vi ændrer noget på holdet, men vi kigger lidt på, hvordan det går med ligaen. See you.